Jamen det er fordi, jeg bliver nødt til at have det her på video, jo. Hvad siger du? Jeg siger, at hvis jeg får en rigtig fed canyoncykel, altså en rigtig fed en der er så fed, at jeg bare ikke må vælte, Okay, hvad så? så vil jeg gerne med ud af cyklen. Jeg ringer til Canyon Carsten i morgen. Nej, fordi jeg vil også godt have noget sejt tøj. Jeg skal jo se sej ud imens. Sejt tøj kan jeg give dig fra Sirocco. Okay, og så skal jeg have en sej hjelm, og seje sko, og seje briller. Min agent har lige skrevet med et hjelmbrand, så jeg kan godt skaffe dig en hjelm også. Okay, men jeg skal virkelig No se sej problemo. ud. Fordi jeg har det sådan her. Hvis jeg hopper op på den der nasty ass Specialized cykel, som jeg væltede på inde i krydset Jamen det skal du heller ikke. og lå og rallede i jeg ved ikke hvor lang tid, så kommer jeg aldrig op på det lort igen. Nej. Og det er helt fair. Jeg behøver ikke engang at sige TikTok, do your thing. Det er mig, der skal do my thing. You got yourself a deal? Ja, lad os nu se.